Hallo? Dig der, smarte. Er du træt af alkohol? Jo, du er. Du har fået rigeligt. Ja. Er du træt af ikke at være med på moden? Gad du gerne at prøve noget nyt? Hungrer du efter at være som de andre? De smarte? Ja. Så prøv. Hash! Ja. Det nyeste inden for amerikansk medicin. Ja. Man har ikke godt af det. Men prøv at tage et hiv. Kan du mærke det? Ja. Du har ikke tømmermænd dagen efter. Men det er lige så farligt, så du mister ikke noget på det. Dit problem er bare, at hash er skide dyrt. Så prøv at finde nogle alternativer. Græs er weed på engelsk. Det samme er hash. Ergo må det have samme effekt. Virker det? Nej, men det er kraftedeme også kun idioter, der ryger græs. Og nu som afslutning, vores slogan. Hash, genvejen til et godt liv. Det lyder ikke rigtigt. Hvem kan? Hash kan. Det er stadig ikke rigtigt. Græs, så skal der festes. Ja, det lyder bedre. Nej, vent, nu ved jeg det. Græs, for kun idioter ryger hash. Eller var det omvendt? Det ved jeg ikke. Måske du bare skulle lade være med at ryge noget.